Her har vi så det sidste nye tiltag fra kanoudlejning her over Vio i Tønder. Og det kom i gang her til festival, og det her er SUP. Og jeg troede først, da jeg så, at det var en kano, de står i. Men det er sådan en opustelig affære, og så bliver det spændt fasthed, og så er det med at holde balance, og så er det derudad, venner. Med paddlen af sted, så tænker jeg jo, kunne man måske ved to mand, men jeg ved det ikke rigtigt. Det må tiden vise, og så er det navnet, det må prøve, og så skal vi have lavet en lille film af det.